velkommen til lidt inspiration i dag. Vi vil vise jer lidt om Munch Collective. Munch Collective blev startet af Hans Peter Munch. Og Collective, det er simpelthen fordi, at det er et kollektiv af designere. Hvis man er designer og har et ønske om at få sat sine ting i produktion, så er Munch Collective et sted, man kan gå til. Fordi det er designere fra alle mulige steder og med alle mulige stilarter. Så der er ikke sådan en stil, men det er et sted, hvor det favner alt det kreative. Så det er rigtig, rigtig spændende. I dag vil vi vise jer Blind, som er den pen, vi har her, og Pipe, og Palo og Turn. Blind er faktisk lidt sjov, fordi den kan man justere. Der er lige sådan en lille messingknap her. Skal vi lige sige, det er raw clay, den farve her. Den trykker man ind, og så kan man simpelthen løfte skærmen op og ned her. Kører vi den ned. Og så bliver diffuseren her skjult. Men hvis man gerne vil have lidt mere lys ud i rummet, så trykker man den bare ind. Og så kan man simpelthen køre den helt herop. Så der er lidt forskellige muligheder. Rigtig, rigtig fin. Kører vi den lige ned, sådan. Og skal jeg lige vise jer Pipe. Jeg har til at stå herovre. Den har touch herude for enden, som tænd og sluk. Og så kan den dæmpes også. I må lige bære over mig, hvis det flimmer lidt på videoen. Den er inspireret af bibliotekslamper, og man kan simpelthen lige dreje den her også. Så man kan dreje lyset lige derhen, hvor man har brug for det. Så helt perfekt på kontoret, eller hvor man har brug for læselys. Den er lavet i granit. Virkelig, virkelig flot granit. Men man kan få den i sandsten også. Nu vil vi så vise Palo, som jeg har i den her æske her. Og Palo er ret speciel. Designet af Joa Herrenknecht. For det er lidt en multilampe. Man kan både bruge den som pendel, og som væglampe, og som gulvlampe. Så den er lidt sjov. Nu må jeg lige prøve at pakke den ud, så må jeg altså lige bære over med mig, hvis ting tager lidt tid. Får man lige en masse ledning ud her til en start. Den findes i 3 farver. Sort og grå og E. Og E er så den version, vi har her. Og kan jeg lige dreje den rundt her, så kan man simpelthen se, det her LED'en, den sidder. Ja, det kræver lidt kræfter. Så kan I se den her. Det er lidt ærgerligt, at I kan sanse på den her video, fordi den er simpelthen så lækker at røre ved. Lækkert træ. Og I kan se her, der er lige sådan en plade for her, så LED'en ikke blænder på nogen måde. Men simpelthen hæng den op, en krog i hver side, her ved ledningen. Og så er der et almindeligt stik i den anden ende. Det kan man selvfølgelig også tage af, så man monterer den direkte i et udtag. Og så kan man jo hænge den i en krog på væggen. Sådan, eller stille den i et hjørne. Der er rigtig mange muligheder med den her. Og det gode ved det er jo sådan set, at hvis man mangler noget lys rundt i sit rum, så kan man jo stille den, så den skyder lyset op på en hvid væg. Fordi så vil det lys reflektere ud i dit rum. Så hvis du mangler noget rumbelysning, så er den her også super god. Så en super alsidig lækker lampe får os i 3 farver, og sort og grå og den her E. Nu er vi så flyttet herover i vores hyggehjørne for lige at vise Turn. Og så har vi lige hængt Palo op her. Så synes jeg lige, at jeg skulle se, hvordan det ser ud på en væg. Og her kan man så se LED'en her, og at man kan dreje den, om man vil have den til at lyse lige ind på væggen, eller man vil have den lidt ud i rummet, eller hvordan. Så mulighederne er mange. Palo. Og så er der Turn. Vi har sat en top forspejlet pære i, sådan at man ikke ligesom bliver blændet for meget af lyset. Og I kan jo se her på væggen, hvad for en flot effekt det giver. Så er det smarte ved den, at hokus pokus, så bliver det til en pendel. Den er rigtig, rigtig fin. Nu skal jeg ikke lige tage af, at den er så skæv, fordi det er jo en stofledning her, som er lidt stiv efter at have ligget i kassen. Men lige så snart den lige har hængt lidt, så brætter den sig altså ud. Der er lige sådan et lille buk her, som ledningen lige kan gå i, når man skal bruge den som bordlampe. Ellers så hænger den bare her. Afbryderen her. Sådan. Super, super fin. Får os også i sort. Og så har den bare lige på bordet her. Og det var sådan set det, vi ville præsentere for Munch.
Og sørg nu for at følge med, fordi der kommer masser af mere inspiration. Nu har I lige fået lidt inspiration til, hvordan I kan bruge lamperne. Men følg med til to-do og unboxing osv. Der kommer masser af ting, så husk at subscribe og se med i næste uge.